Hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave endnu et afsnit, eller bare i hvert fald en video i rækken 10 ting, som er lidt en serie, jeg har kørt her på min kanal. Hvis du er ny, så ved du ikke, hvad det er, men i hvert fald så velkommen. Det er en serie, hvor jeg ramser 10 ting op. Det kan være alt fra, hvad piger ikke så godt kan lide ved drengen. Det kan være, hvad jeg synes er træls at være pige. Og i dag der handler det om 10 ting, som jeg fortryder, jeg har gjort. Jeg har skrevet dem ned i den her bog her, og der er alle mulige forskellige ting. Naturligvis så er det meget af det fra før i tiden, så jeg håber lidt, at det også kan hjælpe nogle af jer derude, så jeg ligesom kan fortælle jer, hvad jeg har erfaret igennem tiden, og hvad jeg ville ønske, jeg ikke havde gjort. Nummer 1. Jeg er super ked af, eller fortryder lidt den dag i dag, at jeg hastede super meget med at begynde at gå med makeup. Jeg kan huske allerede fra da jeg var 10, der var jeg sådan, jeg ville gerne begynde at gå med makeup, fordi der var nogle få i min klasse, som var begyndt med det. Og sådan nogle ting, og jeg ville også bare sygt gerne, jeg brugte bare den der mor, jamen alle de andre må, og så var der to, der måtte. Den kender alle derude. Mega dumt. Og jeg ville bare så gerne, og jeg kan huske, jeg ville så gerne gå med mascara og sådan nogle ting, og jeg kan bare huske, at det er så også en ting, jeg fortryder rigtig meget, at der var en gang, hvor at, jeg havde virkelig plaget min mor længe om, om jeg må gå med mascara, det måtte jeg bare ikke. Overhovedet, det var udelukket, så jeg valgte at tage sort neglelak på mine øjenvipper, fordi det var jo ikke mascara, så det kunne hun ikke sige noget til. Det er noget af det dummeste, jeg nogensinde har gjort, så det er i hvert fald også en ting, jeg fortryder helt vildt. Den har jeg ikke skrevet i bogen, så det er bare lige en bonus. Men i hvert fald, så er jeg ked af, at jeg hastede med, at jeg ville have makeup på hurtigt. Jeg har det sådan, man skal virkelig også lige være barn, ikke? Den næste ting, jeg fortryder, det er, at jeg gerne ville drikke ret hurtigt. Jeg ville gerne være med de andre. Jeg var lidt i en omgangskreds, som begyndte på det ret hurtigt. Jeg var så også i en omgangskreds, som var en del ældre end mig. Eller, du ved, nogle år ældre end mig. Og der er det naturligt, at når du er de der 13 år, så kan du godt begynde at drikke, når du er 15. Og sådan var det i den omgangskreds, jeg var i. Men det måtte jeg selvfølgelig ikke, hvilket er meget klart. Men det ville jeg bare rigtig gerne. Men jeg tror, jeg smagte alkohol første gang, da jeg har været 13-14 år, eller sådan noget i den dur. Og jeg måtte sgu ikke, jeg måtte virkelig ikke. Min mor ved godt alt det her, altså der er ikke nogen, der ikke ved det. De fandt også ud af det. Og så gjorde jeg det ikke igen. Jeg synes virkelig, det var nøjeren og sådan nogle ting. Ikke fordi jeg blev fuld overhovedet, jeg kan bare huske, at jeg smagte den i Sommersby. Jeg husker tydeligt, at jeg gemte en mokai under min seng, sådan i 2 måneder eller sådan noget. Indtil jeg gav den til hende af min veninde, som måtte drikke og sådan noget, så gav jeg hende den og sådan nogle ting. Så jeg er virkelig ked af, at jeg rigtig gerne ville drikke, fordi for det første, jeg har været 15 eller sådan noget, da jeg begyndte at drikke sådan for 11 år, eller hvad man kan sige, dengang første gang jeg var fuld. Og det er jeg ret ked af nu, at jeg drak rigtig meget, da jeg var de der 15 år, fordi så havde jeg jo ligesom det der break på nærmest 2 år, hvor jeg ikke drak noget, fordi jeg bare blev immun. Jeg var sådan, okay, fuck man, det skal jeg bare aldrig, fordi det lige gik lidt for hurtigt. Det var lige da jeg var 15, at alle privatfesterne begyndte sådan nogle ting, og jeg er ret ked af, at jeg hastede så meget med det. Jeg ville have ønsket, at jeg havde startet lige så stille, da jeg var 15, og først var begyndt at drikke sådan for 11 år, da jeg blev 16-agtig. Så jeg ikke havde fået det der, okay, shit. Den næste ting, jeg fortryder, det er, at jeg var rigtig god, da jeg var yngre, til at give andre for meget af mig selv. Jeg var rigtig god til at betale alting. Jeg var rigtig god til at sige, jamen, vi er bare hjemme ved mig, selvom vi er 10 piger og sådan nogle ting. Det er jeg ret ked af, at jeg gjorde, fordi når jeg kigger tilbage på det, så var der rigtig mange, som overhovedet ikke gav det igen og slet ikke appreciated det. Jeg har lært efter, at jeg blev ældre, at man skal passe på, at man giver for meget af sig selv. Og bare fordi man giver ting, betyder det ikke, at folk bedre kommer til at kunne lide dig. Det betyder, at de gerne vil være mere sammen med dig, ja, fordi du betaler alt muligt, at du... De ved, at okay, hvis vi skal være sammen, så kan vi godt være hjemme ved hende, så bliver vi nødt til at tage hende med-agtigt. Sådan har jeg set på det efter, at jeg blev ældre, og var sådan, okay, det er da klart, at de egentlig gerne vil være sammen med mig, når at vi altid kunne være hjemme med mig, og jeg betalte altid og sådan nogle ting. Nå. Men i hvert fald så fortryder jeg rigtig meget, at jeg gav for meget af mig selv, og jeg fortryder, at jeg ikke lige tænkte mig om en ekstra gang. Men det ved man ikke for helvede, altså. Så det er derfor, jeg fortæller jer det, så I måske kan komme til at tænke over, okay, er det fair det der? Den her ting, jeg fortryder, jeg har gjort, da jeg var yngre, det er, at jeg tog papir i min BH. Eller sokker, eller something like that. Jeg ville virkelig gerne gøre sådan, at mine bryster de så større ud. Jeg ved godt, det er meget individuelt. Men i den omgangskreds, hvor jeg var igen, så havde alle seriøst store bryster. Det har selvfølgelig igen noget at gøre med, at de var ældre end mig. Men jeg var bare sådan, jeg synes, det var mega pinligt, og jeg tror gerne, at jeg ville imponere drengene. Det ville jeg relativt, i en relativt hurtig alder, kan jeg huske. Så jeg gjorde bare, hvad jeg kan, at det der bitte kun, jeg havde, så proppede jeg bare strømper i og sådan noget for at presse dem op, kan jeg huske, i min lille Hello Kitty BH, der desuden havde sygt meget push-up i forvejen. Det var ikke noget, min mor anede, jeg ejede, fordi det måtte jeg fandme ikke få for hende. Det fortryder jeg i hvert fald, at jeg har gjort nu, fordi at nu ville jeg nogle gange ønske, at jeg ingen bryster havde, agtigt, fordi at jeg er så træt af at gå på BH. Altså, jeg har relativt store bryster, så man kan godt blive træt af det, det lover jeg. Den næste ting, som jeg fortryder, at jeg ikke gjorde, da jeg var yngre,
og som jeg stadigvæk ikke rigtig altid gør nu, det er, at jeg ikke lyttede mere til mine forældre i nogle situationer. Man skal aldrig lytte til dem i alle situationer, fordi at det er virkelig ikke altid, de har ret, men nogle gange så har de bare ret. Nogle gange så har de bare mere livserfaring, og det har jeg fundet ud af. Især sådan noget med, at de sagde, Christine, du behøver ikke at haste med at drikke. Det kommer du til, du kommer til at opleve alle de der ting. Du behøver ikke at haste med at gå med makeup, det kommer du til. Og så kommer du til et punkt, og så er der ikke bare ikke noget, der er spændende og fedt mere. Så det der med, at man vil gerne hurtigt blive voksen, og de sagde, lad nu være med at være så hurtigt voksen, eller vil blive så hurtigt voksen, fordi rolig nu, det kommer, inden du aner det. Det betyder jeg for eksempel, jeg ikke hørte efter. Der er også tusind andre ting, som jeg betyder, jeg ikke hørte efter. Så mor og far, sorry for that. Det handler også bare om, at man virkelig skal erfare sine egne ting og ligesom få sine egne erfaringer. Den næste ting, jeg fortryder, at jeg har gjort, det er, at jeg husker lidt, at jeg løj for at være sej nogle gange. Jeg husker lidt, at jeg løj for at være med på moden. Nu var jeg også sådan lidt et af de børn i skolen, som ikke var så populære. Jeg blev mobbet en del, hvilket mange af jer nok ved, som jeg har fortalt om i tidligere videoer. Så kan jeg huske, at jeg løj lidt for at være sej, og løj lidt for at sige, okay, men det har jeg også, eller jeg må altså også gerne det der for mine forældre, selvom jeg virkelig ikke måtte, eller selvom jeg virkelig ikke havde det omtalte emne derhjemme, eller noget i den dur. Det fortryder jeg, at jeg gjorde, fordi jeg ville bare ønske, at jeg bare havde stået ved den, jeg var. Som jeg gør nu. Jeg tror meget, det er i en folkeskole, og det er totalt folkeskoleagtigt. Alt det her, det kommer fra folkeskolen. Det der med, når man går i en 4., 5., 6. klasse, handler det bare sygt meget om at have det, den populære har. Eller, I ved, og det var jeg virkelig bare ikke. Altså, så man vil altid gerne gøre det, som de populære gør, for at blive mere populære. I hvert fald, så fortryder jeg, at jeg nogle gange løg for at være lidt sej. Den næste ting, jeg fortryder, jeg har gjort, er, at jeg blev ved. Jeg var virkelig, virkelig typen, at når jeg havde en ven, og det havde jeg bare ikke særlig tit, så blev jeg ved, jeg ringede til dem, jeg kimede dem ned og sådan noget, de blev virkelig, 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 virkelig træt af mig, hvilket er lidt forståeligt, men du ved, jeg tror også, at jeg har tænkt, at de ville mig lige så meget, som jeg ville dem, og sådan var det sjældent, altså jeg var meget typen, som rigtig gerne ville folk mere, end de ville mig, og det har fulgt mig i mange år, det gør det stadigvæk nogle gange, jeg har bare lært nu, at jeg har bare lært nu at se, hvilke mennesker, der vil mig, og hvilke mennesker, som ikke vil mig lige så meget, som jeg vil dem. Så nu er det blevet sådan en god balancegang med, at de mennesker, jeg har i mit liv, de vil mig lige så meget, som jeg vil dem. De kunne simpelthen holde mig ud, og længere er den bare ikke. Det var det, der var for sygt, ikke? Men på et eller andet punkt forstår jeg det godt. For det må være virkelig, virkelig irriterende med en, som bliver ved med at kime en ned, ikke? Det næste, jeg fortryder, at jeg virkelig, virkelig gerne ville, det var, at jeg gerne ville have menstruation hurtigt. Jeg kan huske, at jeg var en af de sidste i klassen. Der var i hvert fald mange, som havde fået det inden mig. Og jeg kan huske, at jeg hastede sådan med det. Jeg var sådan, hvorfor får jeg det ikke? Ej, det er virkelig pinligt, jeg ikke har det. Jeg vil også gerne have det. Ej, det er mega sejt, sådan at skal tage bind i og sådan noget. Jeg kan huske, at jeg bare psyko gerne ville have det. Jeg var sådan, yes mand, der det kom. Altså, der synes jeg bare, at det var for sygt, sådan den første dag. Og dagen efter, så tænkte jeg bare, hvordan kan man glæde sig til det her? For jeg havde de vildeste smerter allerede i starten. Fuck man, det fatter I slet ikke. Altså, det var så sygt. En anden ting, jeg fortryder ret så meget, det er, at jeg var en af de piger, som var ret hurtigt ude med drengen, fordi... Ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg kyssede med en første gang, da jeg har været 13 eller sådan noget. Det synes jeg er relativt tidligt. Jeg ved godt, at nu om dagen, der er der nogen, som virkelig, virkelig også er tidligt på den med forskellige ting. Jeg lavede min video om sex, hvor jeg sagde, at jeg mistede min mødom som 15-årig. Og det synes jeg var okay passende. Nogle gange ville jeg have ønsket, at jeg var lidt ældre, men det kommer også an på lidt mulige andre ting, som vi ikke skal snakke om i dag. Men jeg mener bare, at jeg vil lidt ønske, at jeg ikke havde været så hurtigt ude med at kysse med drengen og sådan nogle ting, fordi at jeg synes, at jeg husker mig selv som... Altså, jeg synes, jeg husker, at jeg kyssede mig ret til mange. Men det er også fordi, at dengang man gik til privatfest, der husker jeg bare, at man kyssede med alle. Måske det bare mig, eller hvad. Men alle mine veninder gjorde det også, kan jeg huske. Altså, det har jo ikke været noget vildt, eller hvad. Det ved jeg ikke. Jeg husker det ikke sådan mega, mega meget. Jeg har ikke været mere... Altså, der har jeg været en 14-15 år, da det sådan tager fart og sådan noget, ikke? Men jeg tror, jeg kyssede min første gang, da jeg var 13. Og det synes jeg, at var relativt hurtigt, og der gik ikke så langt imellem dem efter det. Fordi jeg synes, at når man først var kommet i gang, så tog det fart. Og det fortryder jeg rigtig meget, at jeg begyndte med så hurtigt, fordi at... Det er ikke noget, man behøver at gøre hurtigt, fordi det kommer også med alderen, ligesom mine forældre selvfølgelig sagde til mig. Så det fortryder jeg i hvert fald, at jeg gjorde relativt hurtigt. Den sidste ting, jeg fortryder, det er en ting, som er sket ret meget for nyligt. Jeg fik jo briller for, hvad er det, halvandet år siden nu eller sådan noget. Og jeg gik med dem den første måned, hvor jeg havde dem af og på. Mine briller, det er læsebriller. Men efter det gik der nok en 6-8 måneder, hvor jeg ikke gik med dem. Jeg glemte at gå med dem, simpelthen. Og fuck, hvor var det, har det bare været nederen, har jeg fundet ud af nu. Jeg var til optikeren for nogle uger siden, hvor mit syn simpelthen er blevet forværret, fordi jeg ikke har gjort det. Både har jeg glemt det, men det er også noget, jeg har sgu magt, fordi jeg vidste, at jeg ville få ret ondt i hovedet, når jeg tog mine briller på og sådan nogle ting. Jeg er derude, der sidder med briller. I ved lige nøjagtigt, hvor fucking dyrt det er at få nye styrke i, og hvor er det sygt dyrt. Jeg tror, jeg gav 2.000 eller sådan noget per glas for at få nye styrke i. Det er fuldstændig vanvittigt dyrt. Så
pas dine briller, pas dit syn, hvis du har briller derude. Det fortryder jeg i hvert fald, at jeg ikke har gjort. Nå, men nu har jeg ikke flere ting på den her liste. Det var alle 10. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Mine erfaringer derude for endnu en gang. Det er ikke sikkert, at I kan bruge dem til en skid. Måske har det bare været sjovt at høre på. Det håber jeg. Udover det, så tusind tak, fordi du har set med i den her video. Jeg hedder Christine Slot på Instagram, hvor du kan følge mig. Christine Slot YT på Snapchat. Og alle mine andre rigtig mange sociale medier er linket nede i beskrivelsen. Du kan subscribe lige hernede under os. Og så er det glad til vane at sige, at vi selvfølgelig snart ses igen. Hej hej!